Hej og velkommen til mit bevis. Den formel, jeg har tænkt mig at bevise, er fordoblingskonstanten. Og den gælder, når man har en eksponentiel funktion, som har forskriften f til x er lige med b gange a opløftet i x. Den gælder altså, når a er mindre end e. Og det betyder, at den vokser med en fast procent for hvert skridt x her. Ja. Så den gælder for en voksende eksponentiel funktion. Og den ser sådan her ud. Så vi tegner det i koordinatsystem. Jeg håber, man kan se det, hvad jeg skriver. Hvor kurven for eksempel ser sådan ud, hvor den ikke rammer 0. Og så tager vi randomstedet, som hedder x0. Hvis man kører den op, så rammer den grafen lige der. Som så hedder f til x0. Og det man gør med fordoblingskonstant formel, det er at finde ud af, hvor meget der skal tilføjes til x, for at y-værdien bliver fordoblet. Til det, vi tager for eksempel her, vi siger bare, at det er 2 gange f til x0. Jeg har ikke sat mig plads. Og den kommer så til at ramme grafen der og ned på x-aksen, hvor det så kommer et nyt punkt, der hedder x1. Og det her mellemrum imellem er T2, som er fordoblingskonstanten. Den her x1, den kan også hedde x0 plus T2. Så det er derfra plus det her mellemrum, og det kommer over herhen til. Den formel for fordoblingskonstanten ser sådan her ud. Det er T2 er lige med log til 2 divideret med log til a. Yes. Den her fordoblede y-værdi kan også hedde den kan også hedde f til x0 plus t2. Så de her to er det samme. Og det er dem, vi har tænkt os at regne videre på. Så vi skriver dem op som en linje, et udtryk, så det bliver 2 gange f til x0 er lige med f til x0 plus t2. Yes. Og det vi kan starte med, det er at udskifte den her y eller f med den her, med det her led, fordi det er det samme. Så det kommer til at hedde 2 gange b gange a opløftet i x0 lige med b gange a opløftet i x0 plus t2. Så vi vil gerne for den isolere den her, så vi reducerer det her udtryk. Og det vi starter med, det er at fjerne noget. At vi kan se, at b er nemmest at fjerne. Lige nu, de er ens. Så vi dividerer dem væk, så udtrykket kommer til at hedde 2 gange a opløftet i x0 lige med
opløftet i x0 plus t2. Det vi gør nu, det er, at vi vil have det her udtryk reduceret, så vi bruger en potensregel, som hedder, at hvis man har to grundtal opløftet i en potens ganget sammen, så må man plus de her potenser sammen. Og da vi har det, de allerede er plusset sammen, så må vi gøre det omvendt, så vi gør det til, så vi får det til at se sådan her ud. Så det her kommer til at være 2 gange a opløftet i x0, så det ændrer sig ikke. Det her er lige med a opløftet i x0 gange a opløftet i t2. Og nu har vi pludselig fået noget mere, vi kan fjerne. Og det er a'erne her, så den dividerer vi væk. Så det bliver til 2 er lige med a opløftet i t2. Og det vi kan bruge kvadratrod til det her, så bruger vi selvfølgelig en logaritmeregel. Og den siger, at hvis man, den ser sådan her ud, jeg har logaritmen og opløftet til a opløftet i x, og så må man gerne flytte potensen ned foran, så det bliver x gange log til a. Og det er den tredje logaritmeregel, hvis jeg husker rigtigt. Så den bruger vi her. Så det bliver log til 2 er lige med log til a opløftet i t2. Ja, så gør vi det der med at flytte ned foran. Så de kommer til at sige log til 2 er lige med t2 gange log til a. Og vi vil jo igen gerne have t2 til at stå alene, så vi dividerer det her led over på den anden side. Så det bliver log til 2 divideret med log til a er lige med t2. Så der har vi det. Ja. Der er helt sikkert noget, jeg har glemt, men ja. Jeg glemte selvfølgelig døren. Yes.